godt eksempel. Nej, det er et lort eksempel. Åh, det bliver en lang snak der. Det kan man jo ikke. Hej alle sammen, og velkommen til en ny YouTube her på kanalen, og en ny episode af Jeg Træner Med. Og i dagens episode, der har jeg, jeg kan jo nok se ham her, Emil Eriksen. Velkommen til. Tak skal du have. Det er jo noget, jeg har glædet mig til det her. Vi fandt ud af det for noget tid siden. Ja. Men så fordi jeg har været alle mulige steder, så må vi jo lige skubbe det lidt. Konkurrencesæsonen er jo startet. Ja. Og Emil, hvis I ikke kender ham, han er prep coach. Du har jo både bikinipiger og bodybuilder. Jeg har alt. Jeg har alle, der arbejder hårdt. Ja. Det er bare sådan der. Og jeg har også nogle af dem. Ja, men du, for mig der er sådan, jeg er sgu egentlig lidt ligeglad med, hvad farve eller hvad størrelse undertøjet er. Bare der bliver knoklet, ikke? Ja. Prep coach kan man også ligesom med tiden måske sådan finde sin niche. Lige nu ligner det lidt, det bliver bikini, fordi det er der mange af. Nej, har du en kæmpe hold. Også mod DFNA, jo, som er lige om ja, jeg har DFNA, jeg har også til efteråret, ikke? Og så har jeg også allerede til foråret næste år. Ej, det er sådan, godt. Ja, der er passet op, jo. De skal lige forbi dig først, jo. Ja. Men de nå, på den måde, jeg kommer bare sådan, ja, det skal jeg. Ja. Ej, det bliver et fucking fedt show. Ja, det er. Og jeg tænker, at til dagens træning kommer vi også til at grave meget mere ned i det her omkring at være på scenen, omkring hvem Emil arbejder med, hvordan han træner. Og jeg har også hørt en lille fugl synge om, at du er stoppet som bodybuilder. Jeg er full on. Det tænker jeg også, hvis vi kommer til at snakke om. Der er meget at snakke om. Det glæder mig til. Og det var jer derude, der ønskede, at I vil simpelthen se Sune og EE i en led leg day. Og det bliver det ikke. Det kan jeg lige så godt skuffe jer at sige. Men det bliver næsten noget, der er lige så godt. Ej, det bliver nok bedre, ikke? Ja, hvad er det, vi skal i dag? I hvert fald for mig. Vi skal træne overkrop. Ja. Og det bliver sådan en... nu sad jeg lige og kogte det sammen ude bagved. Og det bliver sådan en female-oriented. Så typisk det, som jeg vil tage mine egne tøser igennem, får du også lidt lov til at høre i dag. Men altså, han styrer slagets gang, så jeg synes bare, vi skal gå ud og give gas. Okay, nu er prep coach og ikke bodybuilder. Venner, vent lige, min fødder, de gør ondt. Ja, det er jo blevet nemmere, ikke? I stedet for at være sådan lidt... Kan se alle energi der. Jeg er lidt prep coach, men jeg er også stadig lidt bodybuilder. Kommer herop for at hygge mig. Ha' det grineren. Ha' nogle gode træninger. Og så går jeg hjem igen, og så spiser det, jeg har lyst til, når jeg har lyst til, og hvornår jeg har lyst til det. Ja. Så længe man stadig får lov til at være i industrien i forbindelse med prep coaching, og man stadig træner herude og sådan noget, så er det et fint kompromis. At sådan, men føler du ikke også bare sådan den der følelse af, når man ser ens egen atleter på scenen? Det er sådan... Det er meget federe. Ja. Fuck det er meget federe. Ja, det er fordi så når du selv står der, når du selv står der, så er du så fucked, at du bare sådan... Okay. Det er først også bagefter, man ligesom, hvad var det lige, der skete? Ja, det var faktisk ret sejt. Ja, præcis. Ja. Men det der med, når man ser sin egne... Ja, altså ja, wow. Jeg har aldrig været glad for at være på diæt. Jeg synes, det er pis. Er det rigtigt? Ja, jeg synes, det er pis. Ja, jeg synes, det er nice. Og hvad skal vi lave? Jeg plejer altid bare at starte med noget opvarmning. Som en bare sådan single arm pullover. Og så en lateral raise, der går sådan hen over kroppen. Gør husk at tælle uret, eller tæller det ikke. Jamen, det er det. Så hvis du laver en lateral raise, hvor du står med siden til, og så trækker sådan på tværs af kroppen. Deroppe, ja. Præcis. Nå, Emil har jo også en YouTube-kanal. Ja, den er tom. Endnu. Nå, er den det? Ja, jeg har ikke oplevet noget. Nå, okay. Men gå ind og subscribe den, for der kommer content, har jeg hørt. Åh, mand. Min gamle krop. Det knæger lidt, eller hvad? Dagens anden måneder, men klokken den er altså også lidt. Men I er stadig bosat ude på Amager også, ikke? Jo. Ja. Jo, vi bor stadig lige rundt om hjørnet. Hvad for en institution er det, Hugo? Der ligger en institution lige på, lige på hjørnet af hospitalet. Så den bruger vi, fordi at, det var der, vi fik plads. Så. Skal jeg ikke få det til at lyde vildere, end det er, vel? Sådan, det var fordi, vi var mega specifikke. Hold kæft. Det var alt for sent ude, og så var vi sådan, hvad gør vi? Nej, det er vi super glade for. Han er også super glad for det. Ja. Så sådan, jeg kommer derned, og du ved, så sådan, ja, vi skal hjem nu. Var det nemt nok at køre ham ind? Ja, det gør jeg. Fordi Emilie, hun var lige startet skole. Nej, okay. Så vi kører bare fuld smadret hjemme hos os. Men det er det jo også dejligt, det der med sådan, som selvstændig, det der med, hvordan du så kan være fleksibel i forhold til at aflevere og hente og sådan noget, ikke? Jo. Det er typisk mig, der henter os, typisk mig, der afleverer, ikke? Og sådan, det fungerer sgu meget godt. Det er også lidt det der med, at man behøver heller ikke være mere entitled end det, vel? Og der er bare flere dage, når man går på CBS, end der er, når man sidder hjemme og kigger på folk i undertøj. Altså sådan, okay, hvad skal vi? Vi starter med en crucifix. Grunden til, at vi starter med en crucifix, det er fordi resten af dagen, så vi laver rigtig meget, der foregår heroppe. Også fordi det giver os mulighed for at rent faktisk at få den fulde range of motion. Det er det, vi gør, mand. Der er noget, I ikke forstår, så skal I bare lige hoppe ind og slutte op. Vil du egentlig sige her, at man skulle svaje, eller jeg skulle søge ikke lidt? Svaje. Ikke svaje. Så tænk på, man kan faktisk gøre det, man kan faktisk lige sådan, hvis du spænder lidt i dine apps. Der.
Formålet er, at vi skal bevæge os så meget som muligt. Det er, sådan, det er altid formålet, faktisk. Mm. Fordi der er alt for mange, der er alt for restriktive. I forhold til, hvor meget de bevæger sig, med sådan, i forhold til range of motion, ikke? Mm. You're the prey, you're birth that I never run away. Cause I'm the one that fights through the pain. I'm the new leader. Men hvor lang tid har du været i gang? Det var vel sådan noget på efterskolen. Ja, og hvor gammel er det, du er nu? Jeg er 27. Så det er 12 år siden, ikke? Der var det jo bare sådan noget lal, ikke? Drengene, der lige tog ned og hyggetrænede efter, vi havde været i skole, ikke? Stadig bare opvarmning, så. Prøv at stille op første gang i 2018. Nå, ej. Det er BFF. Er det rigtigt? Ja, newcomers. Nå, ej, så var det lige over før mig. Jeg stillede i 19. Nå, du stillede du først i 19? Ja. Så havde mit første cut i 2017, og så startede jeg i preppet i 2018. Det var lidt en interessant oplevelse, vil jeg sige. Hvad var du ved der? Jamen, der var jeg faktisk hos Daniel Bagman. Vi går way back. Ej, okay, hvor sjovt. Ja, det er fordi, vi er begge som fra Greve. Men der er vi lige også på samme hud, ikke? Ja, vi er fra Carlsen. Ja. Eller fra Greve, ikke? Ja, vi har gået folkeskole sammen, ikke? Vi snakkede ikke så meget sammen dengang. Der var han lidt for ung. Var det den alder der, hvor man sådan... Ja, jeg tror måske bare, jeg var sådan lidt... Jeg ved, vi snakkede i hvert fald ikke snakket sammen. Gået i folkeskolen, så snakkede man jo ikke rigtigt med dem, der gik på over og under en. Nå, men det er det. Det var sådan lidt... Man kan godt snakke op af, men ja, snakker aldrig noget af. Men så fandt vi jo ligesom en fælles interesse, ikke? Ja. Og så tror jeg, det startede helt det der Emil og Emil noget. Det startede vel i 2018. Det er for satan, da. Jeg vil virkelig heller ikke være noget med min krop i går. Jeg trænede hver dag i de tre uger. Bare for content. Men man ikke gør for content, og hjerner nu! Yep, come on. Ingen med mig, kom. Stor værktøj, ikke? Tag en toddler med til et boldbildningsshow. Ej, men han var da med til jeres... Vores regional nu her? Ja, var han ikke? Han har ikke været med siden regional showet i august. Nå... 23. Ja, okay. Han var med hele 2022. Men 2023, der var jo sådan... Både han skulle blive for stor. Altså sådan, han kunne ikke sidde stille. Nej, og der var lidt nemmere, hvis der, det bare... Sådan, der er ikke nok, rigtig nok stimulering. Der er bare for meget larm, og det bliver bare sådan... Og vi andre vil jo gerne se showet, ikke? Så må vi jo lige sige til kanalen, faktisk. Emil her, sammen med den anden Emil, sørgede lige for, at der var en masse atleter, der kunne komme til Sverige, uden at skulle igennem et... Jeg faktisk bare kunne stille op i generelt. Ja, er det fra nu af, sådan for always nu, at det hedder ERE Grand Prix? Ja, altså sådan, Irland sagde til os sådan, at vi løber tør for navne, så nej, okay. Bare kalde showet det samme hver gang. Så nu kalder vi det bare ERE. Nu har jeg sat bænken lidt længere nede, end man normalt ville gøre. Ja, det går også bare lige 1-2 opvarmer her, tænker jeg. Tænker jeg, skal jo have fat i sådan 40'erne eller sådan noget. Bare sådan for hyggens skyld. Ja, bare hygge. Kan du bruge den her, eller hvad? Jeg har jo fulgt med på din prep nu her, ikke? Ja. Jeg synes bare, det er inspirerende, hvor få kalorier der er. Og hvor meget cardio der er. Og, men bare... faktisk, den cardio, Emil, det er jo ingenting i forhold til det, jeg lavede nu. No. Nej, men det er jo det, der er sygt. Og det synes, at du møder altid op hernede med god energi, ikke? Sådan... Jeg har det sådan lidt, hvis man kunne koble dig på sådan en hamsterhjul, ikke? Så ville vi jo løse rigtig, rigtig mange af de energiproblemer, vi har i verden. Sådan nogle slanger på, og så bare dræne dig. Altså, hvis jeg fik, det ved jeg ikke, hvad var det, 900 kalorier, eller hvad fanden det er? 998. Okay, det er også sygt, at lige snurrer dig på 100 kalorier, faktisk. Det er 10% i det indtag, det er ret vildt. Hvis jeg fik så lidt mad, mand, hold kæft. Mine standardmåltider sådan her, i off-season var vel sådan en 1200-1300 kalorier, eller sådan noget, til morgenmad, ikke? Det er sådan en god 7.000 kalorier om dagen, ikke? Fordi... Ej, men alle mine grøntsager bliver heller ikke... Der har jeg... De er med i, og så har jeg sådan... der tilføjer noget iceberg salat for eksempel og sådan noget. Jeg tror, man finder ud af, at sådan, realiteten er sådan der bikini coaching, ikke? Det er bare sådan...
Hvor gerne vil du. Skal jeg bare dernede? Ja, præcis. Lige meget, hvor meget folk nogle gange har spist. Man har de bedste intentioner, når brevet starter. Ja. Så, så sidder man også bare der og sådan... Ja, vi er 10 gram nødder fra et 60-siffret kalorieindtag. Men sådan er det bare. Ja, altså, præcis. Og det kan godt være, så, så er der en eller anden, der laver et kæmpe rammeskrig og sådan... Åh, det kan ikke være rigtigt, du skal have så lidt mad. Jo, det kan det. Fordi sådan er det bare. Sådan er det fucking bare. Det er så rigtigt sådan, sagt, det der. Åh, men bikinipiger skal ikke lave mere end 45 minutters cardio. Jo. Jo, det skal det. Ja, ja. Du skal da ikke spise lidt, lave meget cardio, hvis du ikke har behov for det i forhold til at komme i form. Men det der med, som om, at der skal være sådan en gylden regel for os. Ja, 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 sådan. Ja, nej, hvis du ikke er i form, så bliver vi sgu da nødt til at gøre noget. Ja, ja. Altså. Det er det, det kræver. Det er ikke en slankekur, det her. Kom så, Sune. Tryk. Ja. Ej, så hold da kæft. Nice, motherfucker. Nu bliver jeg jo nødt til at presse 40'erne. Min prep sidste år, der var 45 kilo. Det var bare, hvad Emil kunne presse overhovedet i en håndvægt. Det kommer ikke til at ske i dag. Ja, jeg forventer, at du spotter hele vægten. Fandme så. Du fik 7, ikke? Det skal jeg også bare 7. Come on. Yes. Come on. Ja, tak. Hvor er det der? Du tager simpelthen dem der igen. Ja. Få den i jorden. Det er jeg. Ja. Kom nu. Ja. Er den sidste også? Det tror jeg er en ting, der er sygt undervurderet. Det er sådan nogle bikinipiger ligesom dig selv. Nogle af de der tøser, de hedder med hårde filten, mand. Det er sådan en ting, det er virkelig ting, jeg lægger mærke til. Sådan jer, der har stillet op flere gange. Som bare er vant til bare sådan der, ikke at få noget at spise. Og bare give den gas. Jeg elsker jo de der træninger også, ikke? Så det der med, hvis at man skulle få lidt mad, skulle gøre, at jeg sådan ville en hel prep bare have shit i træninger. Altså, så tror jeg jo også bare sådan, det ville være som, så gider det heller ikke stille op. Nej, så sådan det der med, selvfølgelig jo, styrken falder jo, når man kommer tæt på og sådan noget. Men ofte føler jeg bare, at det jo er fordi mindsetet er, at man sådan... Ja, til dels, ikke? Man kan også sige, måske også sådan... Så hvis nu din styrke ikke var faldet i løbet af preppen, ikke? Så skulle du måske være lidt bedre form, ikke? Altså, sådan, hvis din presbevægelse ikke falder i løbet af preppen, og sådan, du ikke er blevet sværere på nogen ting, så skulle du måske... Ej, min pres er den første, der gik ned. Altid. Det er altid det første. Det er altid det første. Det samme her. Sådan, altid. Ben og ryg og sådan noget, det kan holde. Men ens presbevægelse, det er altid bare sådan... Præcis, hvor man sådan, når det er her, vi er nu. Ej, det er så cool. Yes. Ja, come on. Op, pas. Kom. Okay, easy. Op. Woo! Stærkt, Sune. Kom. Stærkt. Ja, de flyver op, mand. Ja, kom her. Tag den sidste. Kom. Yep. Hvis I er fede med det her, det er relativt nemt at spot. Hvor med min hoftebøjer før, og kæft, man er helt stiv. Du er snart 30, ikke Emil? Ja, fortæl mig om det, man. Ja. Øl sådan. Ja. Nemlig. Op. Men hvornår stillede du senest op, så, som så blev din sidste? Det er jo 2020, jo. What? Jeg droppede min prep sidste år. Nå, ja, sgu da, for jeg skulle til at sige det. Jeg ved ikke, det var i 2020, at du... Jo, jeg havde den der sygt lange off-season, og jeg stod også til at være sådan en 13-14 kilo senevægt op, ikke? Okay, wow. Men jeg kunne sgu ikke rigtig forsvare det over for mig selv. Og jeg spurgte mig selv sådan, hvem gør du egentlig det her for, ikke? Hvor sådan, det var alt for meget sådan business, og så mine egne klienter. Hvor sådan, du gør det for dig selv, bro. Hvis du gør det for alle mulige andre, så har du bare ikke det, du skal bruge. Det bliver aldrig godt. Når dine baller er ved at være der, sådan der. Så trækker det tænder ud, altså. Ja, præcis. Præcis. Så der er langt op til ens why. Ja, du kan ikke gøre det sådan der, hvis dit why ikke er i orden. Mm. Det er alt for mange, man ser, du ved, så går de i gang med deres prep, fordi de tror, at det er det, de skal, ikke? Ja. Men sådan, deres why er bare ikke stærk nok. Nej, og når man så netop er kommet dernede, hvor man er ved at være i sceneform, hvor man skal være. Ja. Ingen mad og så videre. Ja, ja. Men det bliver sådan ægte hårdt. Ja, præcis. Så er du brug for, at der rent faktisk er noget at trække på, og ikke bare en eller anden forestilling om, hvad dine Instagram-følgere vil synes om dig, fordi du er tynd. Mm.
crew. Yeah, I gotta keep dreaming, gotta keep going. Yeah, I gotta keep pushing, gotta keep breathing. Yeah, I gotta keep working. Yeah, at least for the moment. Her er der også bare igen en lateral raise med meget mere bevægeudslag, ikke? Så du ser, den er typisk, den er hårdest her. Fordi der har du 90 grader hernede. Nu har vi lyttet af Sverige, ser de der call-outs, hun bare sådan, det er sådan, bliver rent sådan The Notebook, sådan, what do you want? Yeah. It's not that simple. Bare sådan, okay, ja. Kan vi ikke bare give den, kan vi ikke bare give den til den, der er mest hakket og har mest muskelmasse, please? Men det kan man ikke. Men også fordi det kan være så forskelligt fra, at man står til et show, så stille, lad os sige, ugen efter, hvor det er sådan, man så gør de sådan forbedring, lad os sige, de så sagde, når man retter på poseringen, eller lige kom lige lidt længere ned, og så er det noget helt andet, de vil have til næste show, fordi det er nogle andre dommer, ikke? Det er så svært. Jeg tror, at bikini er det sværeste. Så er det også sådan, mine tvister er bare sådan, prøv at her, vi går bare med det look, vi synes er bedst til dig. Ej, det er og så meget. Så må du bare blive ved. Altså sådan, jeg vil sige, heldigvis så bliver bikinipiger jo ikke, altså no offense, men bikinipiger bliver jo ikke så shredded. Sådan, der er jo ikke glued, altså sådan. Nej, det skal der i hvert fald ikke være jo. Nej, og det skal også bare, så kan man også bare have en længere sæson. Fordi hvis først du kommer ned i den der classic fysik slash bodybuilding condition, så kan du bare heller ikke køre 11 shows. Altså sådan, det, men det kan tøserne, fordi de ikke sådan er, de er lean, men de er ikke sådan skrællede. Sådan, som netop der i de andre klasser. Nej, det er rigtigt. Så udløbstiden er en lille smule længere. Har du altid vidst, at du vil være, altså sådan du gik ind i coaching, at det gerne primært vil være sådan prep coach? Hvad hedder det? Man starter ud med jo bare at få sin første klient, ikke? Mm-hmm. Og det er jo altid den første person, man hjælper med at smide 10 kilo. Og så tror jeg bare, på et tidspunkt får man de der muligheder for ligesom at lave noget, der er mere ekstremt, ikke? Ja. Det føles bare som om, at det betaler sig på en eller anden måde, ikke? På en anden måde. Det er også fedt, ja. Ja. Du kender det selv jo. Sådan, og stor forskel på sådan, ja, ikke hvor meget man har lyst, men the thrill. Åh, det er godt. Vi er videre fra skulder nu til, vi skal køre noget ryg. Og Emil har simpelthen sat os her i low row. Den kan jeg ikke huske, hvornår jeg sidst har kørt, faktisk. Det kan du ikke huske? Nej. Det var at have sådan en lille smule træk nedefra. Jeg har tænkt mig, at vi skulle lave nogle, lave nogle pulldowns. Det hører med. Oh, og så lave nogle lat rows også. Yes. Not a low line, I'll be a major one. I'm in the studio, I'm crafting me like Kelly songs. Yeah, I'm crafting me like Kelly songs. Second, I'm a kill, second with my Kelly's on. She wanna go right. Det er, når man har korte arme, ikke? Hvor satan han der. Yeah, crafting me like Kelly songs. Second up, I'm a kill, second with my Kelly's on. That's the thing, most people couldn't understand. I've been working, I've been putting me on. Alle de formål, du gerne vil have, dem finder du ved at begynde at søge sig ind. Gør de det derude? Ja. Skal I fucking ikke være bange for at styrke træning? Flip that, man. Ja. Føler du egentlig, at du har sådan ændret træning nu, efter du ikke vil stille op nu, hvor du ikke sådan på den måde skal træne efter at skulle se ud på en bestemt måde i en klasse? Træning er stadigvæk det, jeg sådan, det jeg godt kan lide. Men er det noget, for eksempel, hvor du sådan tænker, nå, men det her vil jeg, lad os sige, jeg kan godt lide at træne arme, men jeg mangler ikke lige arme, så det træner jeg ikke, fordi jeg skal stå på scenen, som du nu så altså, kan tænke sådan. Dengang, der trænede jeg også altid kun arme, fordi det er pinligt lange og pinligt små. Okay. Men sådan, godt eksempel. Nej, det er et lort eksempel. Der er ikke noget, jeg sådan, gør mere af eller mindre af. Så der er ikke sådan, at du heller har ændret på sådan, at du lige pludselig træner mere, end du plejer, eller færre gange? Jeg træner 4 dage om ugen, ikke? Mindre end jeg plejede at gøre, ikke? For at have mere tid i weekenden. For hvad hedder det, der er jeg typisk på den blå planet eller i zoologisk have. Yeah. Så der er lidt ændringer fra, da du stiller. Det er slet ikke samme sådan, volumen eller. All of y'all know that this is like a test. So you better go and give it all, go and pass. Cause otherwise you'll be living life in the stress. I don't wanna want it, I just wanna be blessed. All right, we can pull down. If it's so free. Man, they look at me, they think that I'ma be a free. Running, yeah, through the streets. As I'm about to win my brothers through the fucking beat. Yeah, we don't really do the feed. Min 2020-prep. Jeg havde sådan en ting med at gå ud og samle brochurer fra restauranter. Nej! Jeg har samlet brochurer fra alle takeaway-steder på hele Amagerbrogade. Nu er du selv fra Amager, så du ved,
That's a lot. Det er det der food focus, man. Det er så skidt. I'm crafting me like cutty sauce. Yeah, I'm crafting me like cutty sauce. Stacking, stacking on my clothes. Checking with my cutty sauce. Jeg har et måltid med gryn inden med træning. Ja, jeg har været 20 gram eller sådan noget. Ja. 27. Var det sygt? Så er det ellers bare æggehvider, og jeg spiser jo et halvt kilo æggehvider om dagen. Nej! Jeg har været stygende, ikke? Du har tænkt det sådan der! Nej! Ej, jeg har lige prøvet, du skal ikke komme og hjem med det. Ja, de der æggehvideprodukter, ja, er så æggeligt. Altså, jeg har før sendt folk ud af benrummet. Folk er bare gået. Folk er bare gået. Sådan er jeg sådan der. Hvem er der slået en prutter, man sidder bare der? Nej, ikke meget. Og så er de bare sådan der. Fuck, hvor der stinker herinde. Nice. God. Laver du altid den her, Emil, når du skal lave det? Sådan en vertikal pulldown-bevægelse er det altid her. Mm. Fordi den er i linje med den side, du bruger i forvejen, ikke? Ja. Ellers er der også både sådan diagonale pulldown-bevægelser, og så er de lidt mere sådan rows, ikke? Rows, ja. Men så du skal skrue en pære ud, du ikke kan nå. Der er jeg. Præcis. Det er latten. Kom. Eller bare skulle du blive bevæget lidt. Der. Så vi er videre til noget mere unilateralt. Jeg elsker unilaterale øvelser. Så single arm row. Come on. Okay. Kom on, Emil. Jeg er gange fra her sgu ikke mere. Free yourself. Der er en sidste bagskulder. Hvad er den største pet peeve, du ser i gym? Jeg tror, det er, de går under sådan explicit content. Tror jeg, der bliver sådan lidt gammeldags, fordi jeg selv altid træner sådan her tungt og hårdt, ikke? Mm. Så der er folk, der siger, at de træner hårdt, men ikke gør det. Ja. Så der er folk, der snakker om grinden, og så ser du dem heroppe, og så er du sådan der. Hvor er grind? Altså, hvad mener du, der er ikke nogen grind her? Eller sådan. Jamen, hvordan finder du ud af, så, om de træner hårdt nok? Træ med en, der træner hårdere. Træ med en competitive bodybuilder, som vokser meget. Det var dagens træning. Upper body med selveste dobbelt E, og hvad synes du om det? Altså, jeg er stadig for pusten. Det er den der pace der, den der pige-pace der. Ej, jeg synes, det var fed træning. Og ikke mindst også nogle gode råd til nogle øvelser. Jeg var fucking vild med... Jamen, det, prøver man jo altid at give lidt med. Det her med sådan, okay, hvordan kan man gøre det bedre for alle? Ja. Altså, sådan, det er jo det handler om, ikke? Det handler om, at vi alle sammen bare skal blive bedre, ikke? Præcis. Og ikke mindst, så husk, gå ind også og like og subscribe på hans kanal. Det er sygt fedt, der kommer over 500 subscribers her. Ja, der kommer snart content. Ja, der kommer content. Jeg skal bare lige have det uploadet. Tak for træning. Fornøjelse, Su. Fornøjelse. Jamen, jeg glæder mig til at se resten af din prep. Ja, jeg synes, jamen, det, du bliver brugt som sådan en måleenhed for hardcoreness. Ej. Og så er der sådan, okay, gider jeg ud så hardcore som Suna, mand. Altså sådan, det mener jeg, der er hatten af. Altså sådan, respekt for det. Tak. Ej, det betyder mega meget, faktisk. Ja, men det er virkelig inspirerende at se. Ikke at jeg selv nogensinde skal i form igen, men det er stadigvæk fedt. Så det var alt for den her video. Jeg håber, at I også fik nogle tips og tricks, som I kan høre. Emil er freaking smart til, både træning, men også virkelig alle de her forskellige ting med prep og livet som far, business. Så det var fedt. Du har også lavet sådan en dad-forløb. Ja, det kan godt være. Træner folk i sådan en følelsesregulering og adfærdsmønstre. Så. Nyt forløb, nyt forløb. Nu kører vi. Tak fordi I så med. See you soon. They're gonna settle, never really gonna give, never really gonna give up. We just gotta go hard, we just really gonna live, we just really gonna use all the things we got, man. I'm talking about the gift.